Mit navn er Johnny Werner, og velkommen til YouFish TV. I dag skal vi tale om Berkeleys kunstige avn kaldet Gulp Alive af Renicola. Som de fleste ved, der har fisket med bundsnøre, er sandormen det mest sikre vand, når man især skal fange fladfisk. Ulempen med rigtig avn er dog, at hvis man ikke skifter det med jævnlig mellemrum, fanger man ikke så meget. En anden ulempe er også, at den udvandes hurtigt og holder op med at give de her smags- og duftstoffer, der gør, at fisken begynder at finde andre græsgange. Med Berkeleys kunstige sandorm her, behøver du ikke at smide din brugte avn væk, som du plejer. Den er både meget robust, den er stærk, og ikke blot holder den til at sidde på krogen under hele fiskeriet, men du kan bruge den igen og igen, blot ved at genlade din avn ved at køre den igennem de her smagsstoffer, der var med i den spand, du købte den i. Og så har forskellige test faktisk bevist, at den her lille fætter fanger bedre end en ægte sandorm. Nu vil jeg vise en af måderne, man kan bruge Gulp Alive af Renicola til at fange fladfisk. Her kombineret med et andet produkt fra Berkeley, som hedder Gulp Salmon X. Gulp Salmon X er kunstig lakseorm, som de fleste fisk elsker. Den kan fås i 6 forskellige farver, og så er det en rigtig god kombination med kunstig sandorm. Især når man skal fange fladfisk. Jeg valgte at bruge Owner fiskekrog, en Offset Worm Size 1, som er en rigtig god krog. Den har en god bredde, der gør, at fisken bliver kroget godt, når den hugger. Har en god højde, der gør, at vi kan få sat ormen rigtig godt på. Og så er den sindssygt skarp. Helt klart min favoritvalg, når jeg skal ud og fange fladfisk. Her har jeg lavet en kombination med nogle Salmon X, 2 orange og 2 grønne. Man kan vælge forskellige farver i forhold til, hvad man mener, der virker på dagen, så der er rigtig mange valgmuligheder her. En anden fordel med Salmon X er også, at når man har kastet sit bundsnøre ud, og den ligger nede på bunden, har den også evnen til at løfte krogen en lille smule, der gør, at ormen er mere synlig for fisken eller noget. Så mangler vi bare at få sat vores sandorm på krogen. Sørg for, at den sidder godt fast. Sådan her. Og så er vi klar til at fiske. Vi ses derude.